Hvor hun var herude, der var de sådan meget larmende. Så siger jeg til hende, selvfølgelig hun sådan lidt sådan ud, og hun leger lidt, og sådan normalt så er det meget sådan, at vi her ikke skal lege for meget med dem. Så kan være lidt også. Ja. Så jeg var glad for, at hun havde underskrevet papirerne, fordi hun lagde sig bare noget af de her 10 år, og hun sprang jo bare på hende. Ja, ja. Jeg tror, det var et under, at det slet ikke fik givet fat i. Ja, okay. Det var meget sjovt for os at se, men jeg sad bare og tænkte bare, at det var bare, der ikke sker noget, ja. Men så får hendes trøje op, ikke? Ja, og så kunne jeg lige se det, hvor... Altså, der maser de jo rigtig gode til det med alle fik bagfra. Nu er de jo på noget, som træning der, ikke? Publikum synes, det var sjovt. Jeg var godt nok sådan lidt med... Hvis det nu går galt, det var lige... Ja, udfordrer æbnen lidt. Ja, det synes jeg. Men altså, hun er sagde, hun bare indstillet på, hvis det ved, så ved de jo, altså. Ja, ja. Og de kan altså godt, når de bliver suge nu her den anden eller Peter, jeg kan ikke engang huske, hvad han skulle, han skulle tage dem op til et eller andet, og så ved de ham, at det var de der altså hønning, så. Ja. Altså, Philips holdning, det er, hvis han bliver revet, eller han får sine fingre af, så vil han gerne kunne sige, at det er en tiger, der. Ja, det er også altså, det, sjovt, men det, igen, det er jo fattige forskellige mennesker, der kommer ind, ikke? Ja, altså, nogle med det, altså, de fleste, de vil helst have, at de er som den. Ja, ja. Så har vi haft nogle enkelte, og det er selvfølgelig altid, at de forkerte, de bliver meget lege med. Ja, ja. Og så er der jo virkelig nogle, de altså, normalt så har jeg jo lige så, hvis man skal ind til 10 unge, så skal man jo sidde ned sammen med dem, og så må man jo tage lidt det, der kommer ned, når man skal ind. Men så er der mange, de går jo lidt, rejser de sig op, og så er det jo sådan lidt begrænset, hvor meget man lige leger med det, ikke? Man skal jo hele tiden tænke på, at det er jo 10 unge, ikke? Ja, det kan man.